Nicky Kisum, efter to sejre de sidste to kampe over Copenhagen og Frederikshavn, så må vi lide et utroligt tæt nederlag i dag. Hvad har du at sige til dagens kamp? Jamen, jeg synes, at vi kæmper rigtig godt. Vi fortsætter, hvor vi slap de sidste to kampe. Vi kæmper som et hold. Alt spiller bare, og det begynder, tingene begynder at lykkes for os offensivt. Man kan se, at vi har første 14 minutter, har Aalborg overhovedet ikke nogen skud på mål, og kæmpe cadeau til vores defensiv. Så spiller bare. Jeg synes, at I spiller jeres måske bedste kamp på hele sæsonen. Ja, det vil jeg give dig ret i. Det er sublim kamp i dag. Alle spiller op til ja, næsten deres bedste. Og kæmper for hinanden, gør de rigtige ting, spiller simpelt. Der er nogle, selvfølgelig nogle udfald, ellers så får Aalborg selvfølgelig ikke fire mål. Men hvad har du at sige til det? Hvorfor får de? Det virker som, de får nogle nemme mål. Hvad har du at sige til deres mål i dag? Ja, men nu kan jeg ikke huske alle målene, men der er nogle personlige fejl, de får nogle mål på. Det er ja, små udfald, det er ikke noget stort, det er noget, vi kan træne på. Det er bare noget, der skal skæres væk næste gang. Og hvad med dig personligt? Jeg synes, ja, du er en af dem, der går forrest. Du får scoret dit første mål på Elitserien ja. I den her sæson. Kan vi ikke lige høre om det mål? Hvordan oplever du det? Og vi får et kontraspil, hvor jeg ligger ned på Kim, og så løber jeg bare med. Der er ikke rigtig nogen, der ser mig over på højre kant, og så får jeg en stjernepasning af Kim, og så sætter han vejen. Det er jo ikke helt tom bur. Det er meget godt sat ind fra den afstand, trods alt. Ja, jeg havde en træning i går, hvor jeg fik præcis den samme, hvor jeg skulle stå forbi målet, så jeg var lidt bange for, at jeg skulle miste den. Men det lykkedes i dag. Men hvad med dit spilsnit, talte du til mig sidst, vi talte sammen, så der manglede lige målet, men det kom så i dag? Ja, det bliver bedre og bedre for hver kamp, og det er helt op at ringe nu, så det er perfekt. Og du sagde til mig lige før, at du så også har fået den uddeling, det følger med sig nogle gange, og du skal med U20'erne her i landsholdspørgsmålet. Ja, det er rigtigt. Jeg fik for tre dage siden en melding om, at Sebastian Ehlers ikke skulle med landsholdet, så jeg skulle træde til i stedet for. Det er jeg rigtig glad for, at forhåbentlig kan spille mand på holdet. Og Kisum, vi glæder os til at have dig tilbage. God landsholdspause, og vi ses. Mange tak. Det er godt. Hej.